I årets første semifinale tog de forsvarende danske mester Triangle Razorbacks imod Herlev Rebels i en kamp, der for blot 2 uger siden havde endt med en smal sejr til Herlev Rebels. Herlev Rebels gik på banen i håb om at kunne kæmpe sig i deres første Mermaid Bowl i klubbens historie, men var op mod hård modstand mod et Triangle Razorbacks hold, der gik efter deres 7. Mermaid Bowl i træk. Herlev Rebels starter deres offensive drive dybt på deres egen banehalvdel, men kampen får ikke den ønskede start, da Triangle Razorbacks intercepter bolden på første spil og returnerer dem til touchdown og 6 nemme point til Triangle Razorbacks. På Herlevs andet drive rykker de bolden godt ved hjælp af en screen og kommer dybt ned i Razorbacks red zone. Rebels angreb når dog ikke helt ned i endzone og må i stedet nøjes med et field goal forsøg, der bliver blokeret på line of scrimmage. Razorbacks angreb er for første gang på banen, og ved hjælp af et godt løb fra running back Jeffrey Lewis bringer de sig foran 14-0. Touchdown Razorbacks. Want to make mention on that. På Razorbacks næste offensive drive går det ikke helt efter bogen, og D-tackle Peter Malmos kommer flot igennem og får forceret en fumble. Herlev Rebels er først på bolden og bringer deres offense på banen på Razorbacks 10-yard-linje. Endnu en gang må Herlev Rebels dog nøjes med et field goal, og Henrik Juhl svigter ikke denne gang. Razorbacks running back Jeffrey Lewis viser styrke, som han har gjort hele sæsonen, og bringer Razorbacks angreb dybt ned på Herlevs banehalvdel. Zach Fraser udnytter Razorbacks gode field position og finder tight end Christian Andersen, der let kan tage bolden i endzone til en Razorbacks føring på 20-3. Udeholdet må dog forsøge med alle kræfter og bruger den gode gamle hook and ladder til at bringe sig op ad banen. Her ser vi, hvordan en receiver griber bolden og pitcher den videre til den amerikanske udviklingsstudent, der giver Rebels angreb en ny første down. Razorbacks running back Jeffrey Lewis viser endnu en gang, hvorfor han er en af ligaens absolut farligste våben, og selv med Rebels spiller hængende på ryggen, er han ikke til at stoppe. Razorbacks må denne gang forsøge med et field goal og bringer sig foran med 20 point. Selv uden deres største stjerne, receiver Alex Molina, har Razorbacks ingen problemer med at rykke bolden, og endnu en gang er det Jeffrey Lewis, der er på scoringstavlen. Rebels angreb forsøger sig med et reverse pass, og den er lige ved at næsten, dog er bolden kastet en smule for langt. Rebels angreb rykker bolden langsomt og forsøger igen et skud dybt, men her er der ikke noget plads at finde. Jakub Jønsson intercepter bolden og kan returnere bolden langt ned på Herlev Rebels banehalvdel. Foran 31-3 i fjerde kvartal kan Razorbacks stadig rykke bolden, selvom Jeffrey Lewis og Zach Fraser har fundet plads på bænken. Sent i fjerde kvartal finder Rebels en smule plads og kan score aftens første touchdown. Dog hjælper det ikke meget på resultatet, og slutstillingen bliver 37-11 til de forsvarende danske mester. What do you have that other teams don't? I think we just got a good group of guys. We all push for each other. We got a good run game, good offensive line, good pass game. Everything kind of clicks, and our defense kind of holds us together as well. Yeah. What does it take for you to win the Mermaid Bowl? Well, our guys have been there. This is 7 straight for us, and they know what it takes to win a Mermaid Bowl. So we're a little bit ahead. We're a little bit ahead in that game already. 2 weeks preparation, coming down and seeing the game. Whoever wins tomorrow between the Gold Diggers and the Towers, and getting the right preparation. And I think at this point in the season, we're so physically beat up that it's going to take a great mental preparation effort. We got to be there all mentally and be ready to play either opponent.